Nå, skal vi ikke spille noget, vi kan? Noget, de kender. Første ekstra nummer. Ja, vi smutter af med lidt sådan en blast-ting med, at der er blevet gravet i nogle dejlige Danmark Kartning-nummer og arrangeret til blast. Blandt andet det her. Sidste chance for at party for vildt med os her kommer Drive. Nej, kom.